Og Henrik. Der var lige en enkelt Henrik der. Ja. Det er ligesom de unge spillere her, de er ikke meget for den ene kejle. Nej. Står der 2 eller 3, så har vi set, at det er de ganske gode, det er de ganske gode til at se hjem, ja. Men en enkelt kejle, den er... Men det lykkes den her. Den klarer helt sikkert hjem. Uha. Så bliver der så spillet lidt over på den anden, og det er igen Thomas, der... Og som vi så kan fornemme, så er der altså ikke mange pauser for den enkelte spiller. Og lige snart de har spillet på den ene bane, ja, så går de over og spiller på den anden bane. Den her, det ser også lovende ud. Ganske rigtigt. En stræk til center igen. Og så skal vi igen til unge Thomas Hjort. Koncentration, den ser også god ud, den tager hver kort, men der bliver 3 stående. Og de står jo i den forkerte side, så må sige. Så der er store chancer for, at han viser den ene af kejlerne yderste, men lad os se. Det gjorde han. 9 point. Så er det Anita igen. Hun havde jo en strike fra før. Og hun gør det, han har sagt igen, så godt ud, men kejlen i den absolutte midte, den blev stående. Men der skulle være gode muligheder for en spærre, sådan som hun har spillet i dag. Rimelig koncentreret, må man sige. Og det ser ud til, at det bliver en spærre. Det gjorde det. Så er det Christian. Og der var en stedig kejle. Jeg sagde, det var Christian, det er det ikke. Det er Henrik, det er lige. Og der så vi igen den enkle kejle der. Det er de ikke glade for, de unge mennesker. Det er de ikke glade for, nej.
Så er det til gengæld Christians tur nu. Det er Christians Olsen. Ja, det er det. Og det lykkes. Det lykkes, ja. Så er det Thomas Hjort. Ja. Se om han. Nej, mangler også en. Nu var lige en enkelt. Det lykkes. Ja. Det var lidt knepen. Det var lidt næben. Det var lige tyndt, men den... Det skulle så være Det er centers der. centers Ja. resultat. Ja, og der kan vi se, at Thomas har 132 i 8. Spærre i 9. runde. Så det ser ud til, at han kommer hjem med æren I behold. i behold, ja. Ja. Og vi har Anita. Nu er 4 stå tilbage. Det var lidt for tyndt på den forreste kejle, Ja. som jo gerne skulle have taget de 4 der. Ja. Men det er den rigtige side, Ja. kejlerne står i. Og det ser ikke ud til, at hun får Jo. Så er det sikkert Hun hjemme. valgte den rigtige. Det var det, kameraet snød lidt med, hvad man kalder, der stod forrest. Og så hun er så ude i 10. runde nu. Så får hun et ekstra slag, der hun spærrer denne her. Så det var et vigtigt Det er vigtigt. slag, hun lavede der. De er meget lige, de to hold, der spiller mod hinanden her. Så der er Viking. Det ser også god ud. Nej, Sådan, og så flot. får hun vel en til. Nej, det gør hun ikke. Nej, hun sluttede af der. Sluttede af det, ja. Men med en score på, det kan vi ikke rigtig. 160. 160. Det er Det var okay. også sikkert imponerende. Ja. I den bedre halvdel af dem, vi har set. Ja. Henrik med en streg. Også i hans sidste. Ja. Så han skal til den igen. Han skal til igen, men får så 2 slag nu. Så hvis han sætter en streg på, så kan jeg jo nå at få 10 til igen. Henrik Pelin. Den ser jo heller ikke tosset ud. Nej, der sidder også flot. Henrik slutter sig af med 3 stræk der. Og det må man jo sige var rimelig imponerende. Det var rimelig imponerende, ja. Så er de færdige her i landscyklingturneringen. Ja, det vi så mangler at sige, det er stillingen efter denne her. Den har vi jo så på tavlen her efter anden runde, Ja. og der er kun 3 runder. Og der fører GBK, altså Gladsaxe Bowling Klub, på andenpladsen, som skrevet står, Center fra Rødovre, og på tredjepladsen
Viking, og så kommer Sisu, som jo altså lagde sig på 4. pladsen foran Rofi på 5. pladsen. Og med dette billede fra A Bowling Center i Næstved slutter vi for i dag.